Hej igen. Igen. Vi har Mr. Swagman med igen. What's up, people? Yeah. Og her kan I se, nu har vi nogle flere billeder, om det er swag eller not. Og vi starter med Hakuna Matata, der er, ja, som I kan se herovre. Er det swag eller not? Jamen, Timon og Pumba er godt. Det fede gris. Og så den tynde et eller andet. Tynd splice. Den der løb godt, den siger bare rar. Og så Tarzan. Hvad fanden laver han her, mand? Kraft det med Hakuna Matata. Den halvnøgne svenskergarne fanden sker der. Jeg er helt sur. Men jeg vil sige en 7'er. En 7'er? Ja. Okay. Er der noget, der kunne gøres om? Fjern Tarzan. Det der syge dyr skulle tabe sig lidt. Det er Timon kunne godt blive fedt lidt op. Ellers er det perfekt. Altså, så ham der feddyret, han skal have en fedtoperation, og så skal det sættes over på den lille tynde. Han skal drikke lidt Faxe Kondi, for det får man Kondi af. Okay. For det er min yndlings sodavand. Er du sikker på det? Nej. Nå. Okay. Det næste billede, det er, hvor vi ser nogle mennesker, som har fået klippet hoveder ind. Forskellige ting, hoveder. Er det swag? Jamen, jeg vil sige, at det billede giver ikke engang snak om. Det er overhovedet ikke swag, man. Det er fup fidus. Giver det ikke. Videre til næste. 0. Minus. Okay. Og så har valgt du et køleskab, vi skulle snakke om. Ja. Det er swag, man. Hvorfor? Fordi det grønt køleskab, man. Det sker bare ind i øjnene. Det må man se. Man må åbne det. Er det fordi, det passer sine solbriller? Måske. Nej, min solbriller er gule. Det er ikke det samme. Ved du hvad? Der er intet, der slår det. Intet. Vi har det nogen med til. Nej. Det er fordi, du har købt mine. Der købte jeg nogle nye, mand. Det er jo fuldstændig snyderi. Men det der køleskab, hvis det der håndtag, jeg sætter lidt længere ned, så det var perfekt. Så det får 9 ud af 10. 9 ud af 10? Ja. Nej, okay. Så valgte du igen et billede, og det var en Lamborghini-traktor. Hvad er det? Ja. Okay. Jamen, den er meget fin. Jeg valgte den kun fordi jeg godt kan lide traktor. Men jeg vidste ikke, det var en Lamborghini. Men det er fucking ligegyldigt, mand. Men den er det for billigt? Ja. Hey. 23. Det er lige meget. Kommer smerter, jeg har en dolk. Det er jeg så ikke lige sikker på. Nå. Yes. Jamen, den stråle, jeg kan ikke engang sige, hvad det er. Men jeg kan godt lide traktor. Så derfor får den 11. Det går over bonus, mand. Wow. Det gør bare det her shit. Er det også fordi, det ser rimelig ny ud, eller hvad? Ja. Helt ny. Okay. Så videre til sidste billede, og det er Justin Bieber, der står swag on you. Ja, men Justin Bieber for sig selv er overhovedet ikke swag, mand. Det eneste, der gør ham swag, det er, hvis man klipper ham ud af billedet. Så det kun er baggrunden tilbage. Ja, det er swag. Men, det er swag. Men jeg vil sige, at hans sår, det ligner som om, han har fået det støv i røven. Men jeg vil sige, det er Justin Bieber, og nu er jeg ikke den, der vil gøre pigerne glade, men for en gang skyld, vil jeg bare gøre pigerne glade, til han får en tår. Hvad får en tår? Hvad nu hvis du godt kunne lide Justin Bieber, hvad fik han så? Jamen, så fik han, hvis han havde hivet den her trøje lidt længere ned, så man kunne se hans nipples, man, så havde det været perfekt. Så har han fået 10. Ja, okay. Altså, det her, det er Mr. Swag. Men, det er en alt for kort video. Vi skal have lidt gang i. Så, ja. 2 sekunder. Jamen, han løg igen, så vi holdt lige en lille kort pause, hvor jeg skulle ud af pølse. Og når jeg skal pølse, bliver ret stor. Men selve konceptet med Mr. Swag, altså mig,
Det er det. Vi laver de her videoer, mand. Og det skal jo være sjovt, det her for alle. Det er ikke meningen, vi skal gøre nogen skade på folk. Det kan vi ikke have. Men det er meningen, at I skal skrive eller sende links i kommentarfeltet med billeder. Så vi kan vurdere dem. Eller jeg kan måske tage min lille ven, Mr. Not Swag. Grunden til, at det er fordi jeg er Mr. Swag, og så skal han er meget lille og grim. Så Hvem er det så? det er min kæreste. Har du en kæreste? Ja. Nå. Han hedder Korsten. Og så er I simpelthen lidt gay? Det er jo kraftigt med til drøm. Jamen det sagde jeg da lige. Hvor satan, mand. Jeg er helt grusten min pik. Godt at vide. Men det er selve konceptet med, I sender billeder, der vi vurderer. Og hvis billedet får over 10, så kommer der en lille gave ud. Så får I en gave, mand. I har bare lyttet den gave. Og så sender vi en privat besked til jer, og så, ja, hvor vi så skal have jeres adresse at vide, hvis der kommer en gave. Det er ybre nice, det her, mand. Håber I vil like, subscribe på hele muligheden, mand. Så jeg kan få stivt dårligt. Og Mr. Swag har også en Facebook-side, den hedder Space. Ja. Den står lidt stille, fordi der ikke er så mange, der liker. Nej, det er så bullshit, som man siger. Så. Men det skal nok komme op og køre, mand. Så er det kører bare. Og der kommer et link nede i beskrivelsen til Farsebogen. Vi kan også lave en serie med, hvad der er swag af ord. Sådan nogle swag-ord. Jeg har lige set en rotte i et køleskab. Det er totalt swag. Blondine, er det swag? Nej, jeg vil syge ikke. Ja, lidt. Racisme, det er swag. Elsker det. Er du racist? Måske. Ej, det er ikke. Det skal man ikke spøge med. De der KKK, de skal bare nakkes alle sammen. Ja, okay. Men jeg vil ikke ud og skide i pelsen, hvis jeg skal igen. Nå, ja. Så tror jeg bare, vi stopper videoen nu. Yes. Vi ses alle sammen. Moin.